Hej alle sammen, og i dag har jeg bestilt McDonald's i Sverige, og de her er Happy Meals'ene, som de serverer nu, og det hedder Tiny Tan. Og her har vi personerne, og jeg håber at få på denne side vil jeg have Jungkook, Jin eller Jimin. Så på denne side vil jeg bare have, ja, nu er det bare. Jeg er ingen. Så har vi æbler, vi har nogle pomfritter, vi har lavtål, en cheeseburger. Så skal vi åbne den her. Godt. Se, hvad for en jeg får. Jeg får Jungkook med det lyse hår. Ikke den med det mørke. Lige meget. Den er rigtig sød. Farvel, vi ses.